Så hele kroppen bare ved at trykke dig på hånden. Kom så, græd ud, skud. Kom så. Det er lidt så sjovt. Ej, hvor er det forfærdeligt, det her. Jeg er ikke engang begyndt at Ved du hvad, det her det er psykisk terror. Jeg siger til dig, Nej, du skal ikke sige det. Jeg skal bare mærke. Jeg skal lige, de er ikke engang særlig store. Det er min større. Gør det ondt lige der? Ja, for satan. Prøv at se, hvor stille og roligt. Au, der stak han. Den kunne jeg godt mærke. Jeg sagde ikke bid. Er du snart færdig? Åh, du er så sindssyg. Klem dog i hans hånd, mand. Er du så sindssyg? Min fod sover. Sigge, træk vejret. Du hyperventilerer. Træk vejret. Det gør ikke ondt. Klem. Nej, det er bare psykisk. Au. Okay, Sigge, du er nok den mest svampede dreng, jeg længere har mødt. Nej, jeg har bare ikke særlig god psyke lige angående sådan noget. Sigge, skal jeg fortælle dig en historie? Jeg har ikke så lang tid siden, der hedder det på introturen til min efterskole. Så brækker du foden. Ja. Men det er jo sådan set meget godt, for så viser du sådan set, hvem du er. Brækker du foden? Ja, der gik jeg 21 km. Så brækkede jeg foden på de 28. Den var forstået Men til 29. Du fik jo sådan set også blåt øje på udturen, ikke? Det lignede fandme, du havde fået tæsk. Jamen, det lignede helt tæsk. Kan man overhovedet se det sted? Ja, du er helt blå i hovedet. Nej, jeg har fået dig. Er du snart færdig med mit ben, det sover? En lille tynd væve, du har. Jeg har krampe i mit ben, mand. Har du været i bad i morgen? Hold kæft, hvor du lugter, knæk. Har du sgu da bad i morges? Ja. Har du været bad i morgen? Var det du sagde? Jeg rejste ud i fremtiden. Det er derfor, jeg lugter sådan rimelig meget lige nu, ikke? Ej, du skal ikke begynde også derovre. Nej, det er jo ikke noget, du... Så fjerner du de femside hænder. Jakob, du må ikke! Du vil hellere lide med den smerte, Jeg det er har at gå på sned i væg. håndled. Jeg har sned på min håndled. Du sagde, jeg godt måtte. Ja, men det var før, jeg vidste, hvor det var. Opløber du ikke snart tør for strøm? Prøv at det var før, jeg vidste, hvor stor en post i hånden. Hvad filmer du det her? Du gør det så. Det skal det ikke se mig som YouTube. Du er sgu lidt noget. Det ved jeg godt. Facebook? Også det. No YouTube? Facebook. No Facebook. YouTube, yes. No Facebook. Facebook via YouTube. Er du færdig? De er så små, dem der. Vent til det bliver en rigtig væve. Fuck, noget krampe, mand. Piver over sådan en væve. Nej, jeg er mere krampe.